Hej, velkommen til kødelsken. Han skal se på at smøre et æble. Et forsøg. Og nu skal vi prøve at se, om han kan. Hvad så? Ninja. Mathias. Oj! Se der, se der. Kødskerne. Så spiser han det. Det er kødskerne, det her. Hvad er det, vi er hos dig? Hvad er det, vi er? Det er vores dans. Er det der vores dans? Lad os se vores dans. Ja. Det stil skal der være. Hvad er det, vi er hos dig? Hvad er det, vi er? Er vi kødskerne, hva'? Jeg ved det. Skal over hente vores skib. Ja, kødsker. Og hvis nu vores motto, vi er kødsker, vi er her! Hvad er sødt hos dig? 5, 6, 7, 8. Ja. Pas nu på min chip. Hvad hedder det så for nu? En smørstang. Ja.